kommer altså den sidste juniorgruppe, der kører ud på den sidste omgang. Jeg tror, det var fedt. Det er så svært at forsvare sig. Det tager dig jo kun en sekund. Endelig sker det i samme sekund, som jeg siger det. Fortrænger jeg alt det forkerte og mærker det. Og så har vi den førende B-rytter på vej ind i mål. Han er cirka 400 meter fra målstregen. Det kunne være så fedt, hvis det hjælper. Og så får vi her den førende B-rytter ind i mål. Han må godt få en klapsalve med på vejen. Hvor vi nu skal hen. Sådan, mand! Sådan, Jeppe! Hold kæft, hvor cool! Sådan! Hvor er det klasse! Sådan, mand! Og det var altså Jeppe Tolbøl fra Haderslev. Kæft, mand! Hvad sker der for det? Og så må I godt hæppe på resten af B-rytterne, når de kommer i mål. Sådan, mand! Hvor er det klasse, Jeppe! Kom, Nico. Nej. Nej, kom nu, Nico. Kom, Nico. Kom, Nico. Kom, Nico. Kom nu, Nico. Hey! Han vandt! Og så skal I sørge for at komme ud til siden, fordi nu kommer juniorrytterne. Hold kæft, det er et klasse.